Ej, gratis stof. Jeg elsker gratis stof. Ja, den er ikke helt normal, den der. Ah. Bush Ranger. Bushman! Han har simpelthen fundet Winterstyle, hvilket... Altså, jeg har lidt håbet, at den kom sådan, at det var jul, og der så var julelys på. Men den er også meget sød, den her. Den har sådan en gevir. Den er måske næsten nødt til at skære på. Men der er simpelthen kommet en ny shotgun, kan jeg læse. Ja, der er generelt en ny update. Det er ikke sådan vold meget, virker det til. Derfor kommer en shotgun, har jeg læst. Og hvordan den fungerer, det ved jeg ikke, men jeg glæder mig. Bare den er bedre end taggen. Det håber jeg. Så jeg har sådan AP på spil på chart. Og så skulle der komme et nyt exotic våben med nogle dualies, som hedder et eller andet med... hvad hedder de? Jeg kan ikke huske. Men der er nogle exotic våben, som er dualies, som ja, vi nok også skal finde. Og så ved jeg ikke, om der er andet spændende. Det tror jeg ikke, det er. Men nu skal jeg nok lige have med på. Hvad er det her? Reason? Nå, så kan man se dem, der man har fået for nylig. Ah, okay, smart. Push, man. Han får mindre tøj på, føler jeg gør, ikke? Eller blade. Det er måske nogen af det samme. Nej, han har lidt mindre. Han er lidt mere skaldet, det. Nå. Jamen, ham rocker vi da så. Må jeg lige finde noget, der matcher. Det bliver lige lidt med. Ja. Lad os bare komme i gang. Det er sgu greit til folk, de er på. Jeg tror, det er for travlt med Ark. Jeg ved godt, det er mange af jer, der også gerne vil have, at jeg skal spille. Men problemet med Ark, det er, at... Altså, hvis man skal kunne følge med ind på den der server, hvor de andre spiller, så skal man game det virkelig, virkelig, virkelig meget. En som Bimps, han sidder 12 timer i en døgn og så spiller Ark for. Og sådan. Så mange... Altså, jeg hader at være bagud i ting. Så hvis jeg skal spille Ark... Så kommer jeg til at være så langt bagud, at det magter jeg simpelthen ikke. Så ja, det er derfor, jeg ikke lige spiller det. Jeg læste på Twitter med ham der, det skulle ham der nede i retail, eller ham der, Cole, tror jeg, han kan vist spawn der, og hernede af, et eller andet sted. Som sælger de der nye Hoprock dualies, som jeg finder ud af, de hedder. Så dem skal vi nok også lige prøve. Selvom jeg kunne forestille mig, at de nok koster fuld pris nu. Så de er nok lidt dyre, men... Jeg mangler ikke mønter, eller coin, eller guld, eller hvad kalder det. Men så prøver jeg at hotdrop med sammen, og så tager vi... Jeg tror, det er der. Den lame. Den lander vi på. Det kan jeg godt mærke. Det er en god start. Og i datten da? Hvad er satan? Den så går nok kun grå. Hvor skyder den? Okay hurtigt, det er ikke så galt. Den ser mega fed, når man går over på den. Okay. Jamen altså... Bare den er bedre end tech, så tænker jeg, så er jeg vel lidt så tilfreds. Ja. Yeah. Please, jeg er ikke blevet skammet. 500 koster de kun. Okay. Hvordan Så får man hoprock-effekten op og vold, altså når man skyder med dem. Det giver faktisk god mening, nu hvor de hedder hoprock-duelies. Og de skader... 43! Det virker... voldsomt. Eller hvad? Er det bare mig? Hvis den gør, altså gør ligesom en normal pistol, der skal have dobbelt i hovedet, så gør det ondt i hvert fald. Man kan bruge til at rotere med os, hvis man lige bruger lidt skud, så kan man skyde, og så lige få den der effekt, og så blive hurtigere. Det er faktisk meget smart, men det går lige nu, hvor jeg ikke har så mange skud, så går jeg ikke lige skal waste den på den måde, men det er en, altså... Det er faktisk meget fedt. Hvad er det? 1, 2, 3. Ja, man har sådan cirka 3 sekunder, vil jeg skyde over. Og 18 skudmagasiner. Ja, okay. Jeg tester mange ting nu. Hvis du bruger den her. Og så... Okay, det... Wait, det buggede. Prøv. Den her. Så kan man også redde sig selv med fall damage med den, faktisk. Okay. Altså, det tegner umiddelbart ikke dumt. Det gør det ikke. Det virker positivt, eller lovende, eller hvad man skal sige.
Okay. Jeg kunne ikke lige bestemme, hvad jeg ville bruge af det. Men jeg skulle bruge den nye shotgun eller duelisende. Det blev duelisende. Ja. Ah, okay. Jeg kan sådan en god chart der, men... Nej, vi stikker med det her. Okay, 70 i hovedskade dem her. Det er ikke helt dobbelt, men det er sgu ikke dumt. Ej, det skulle jeg så ikke have fået set, tænker jeg. Wait. Jeg kan godt lide dem her. Bare der er den i lilla. Let's go. Wait. What? Han smadrede mig. Men tag? What? Okay. Der var også en gamer ham der, men au. Okay. Okay, slap af. Nå, ej, det var ærgerligt, jeg ikke lige fik ham sidst. Han smadrede mig virkelig med den tag der. Og det var bare en grøn tag. Han missede ikke et skud. Okay. Tag ikke blevet buffet, vel? Eller blev jeg bare fuldstændig outplayed? Det kan også godt være, jeg gjorde det. Det gjorde jeg sikkert, men altså... Au, okay. Nå, men det var ikke en dårlig start. Vi fik da et par kills på den der nye en der. Altså, den virker... strong. Altså, ikke sådan... altså... ikke sådan strong ligesom... drumgun og... den der Mythic Scar og Unibeam og sådan noget, men den altså virker stadig til at gøre ondt. Så jeg tænker, at vi skal i hvert fald lige prøve den igen. Den virker meget sjov. Det er da så lidt irriterende ved den, men det er der med alle de der exotic våben. Det er, at de spawner sådan nogle pisse her steder. Altså Heavy Sniperen, den er mega sjov. Eller Kaboom Sniperen, den spawner derude. Så når man har været derude og loot, og man kommer ind til pladsen, så er halvdelen sådan ud. Dirty, den er okay. Den ligger også sådan, men det er stadig sådan et sted, folk lander, så der kan man godt få den der... Read, altså hvis den spawner heroppe, hende, ham der med pistolen, så er retail også okay. Hvis den spawner hernede, så er det lort. Og hvad er der ellers? Sniperen, den kan jo spawne både heroppe, det er lort. Vi holder det her, der er det fint nok, fordi der kan man både, sådan, der kan man gå lidt sted hen. Hunters, den er også fint nok, men der er bare mange af dem. Den der, den ligger også sådan lidt, De ligger sådan lidt... ja. Yeah. Så er der shotgunen også, den er lige nord for pladsen, den er måske også okay. Ja, men det der bare mangler, ja, de mangler også spawn med ammunition, synes jeg. Det der med, at for eksempel hvis man, ja, kører shotgun, og man har de her to skud, og det er det. Så skal man jo et andet sted lige få loot, før man ligesom kan gå i fight, for to af shotgun skud med den der, som, altså det er jo ikke nok. Så, det burde de lige tilføje, så tror jeg, den er der. Det er også den nye shotgun, du har til mig. Kan du komme her? Kan du komme her? Kan du komme her? Thank you. Jeg vil lige have nogle mats fra dig også, måske. Hvad koster det? Ja. Nej, så tager jeg en af dem i kill. Jamen altså... Why you do this? De skulle jo også droppe mere healing nu, har jeg læst. Hvilket... det er også dejligt. Vil du se. Hvad dropper? Jo, der er noget big seal, noget medkit. En tag? Er det også tags nu? Ah, og bouncers? Wait. Så de kan faktisk være worth at nakke nu. Altså mega satisfying, når den måde, man tager den frem på. Som man siger. Ej, men sådan... det kan jeg faktisk godt lide. Det... ja. Det er lækkert. Fuck, jeg fik chok. Det er bare en AI. Jeg tænker, hvorfor fanden ser han mig der? Åh, jeg fik et grænte chok, mand. Okay. Vi tager den for lige lille, tænker jeg. Overvejer guld, men det koster vold meget. Hvad er det, hvis man hopper sådan her på vejen, og så... mister den på vejen ud? Heller ingen fall damage. Okay. Man skal bare nå at skyde en gang på vejen ned. Den bliver spleefet for eksempel.
Det er ikke mange mennesker, jeg ser. Ja, der starter en bounce, men jeg glemmer dem altid. Så lige så den udløbet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg glemmer dem, fordi de er faktisk, altså... De er svære at ikke at se. Så... Jeg er bare dum, tror jeg. Der er en død stormen. Så er en dernede, og der er en der. Okay. Og en der. Lad være. Mit loot. Det må du kunne forstå. Okay, den skyder ikke sådan vanvittigt hurtigt. Men jeg er så heller ikke så tæt på ham der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg synes om den. Altså, umiddelbart bare efter to games. Jeg tror stadig, jeg kan bedre lide den end taggen. Fordi det føles stadig, som om den gør mere damage. Men om det er bedre end charge, det ved jeg sgu ikke. Og så tror jeg bare, jeg skal hen med ind i hovedet på dem. Og når jeg har været ind i hovedet på dem, så har jeg prøvet at bruge den der pistol i stedet for, fordi den er lidt mere speciel. Prøv at lade mig tage pistolen den her runde, og så bare prøve at spille med shotgun. Og se, hvordan, om det, altså, hvordan den er så. Er der andre, der har det ligesom mig med, altså sådan, når det er vinter. Også som jeg har virkelig varmt på mit værelse, og jeg har det virkelig varmt sådan på alt på kroppen. Men mine fingre og mine fødder, de er nærmest, ja, sådan isfrosne. Det er altså, det er virkelig irriterende. For hvis jeg skruer op, så får jeg det bare varmt i hele kroppen, og det har jeg allerede. Og så bliver det bare værre. Men hvor fanden skal en lande hen? Vi lander lige her, det er ikke så godt, men ja. Men det, altså det hjælper bare ikke på mine fingre og mine tær. Så, ja. Yeah. Og derfor så er det træls med computer, fordi når man har, kolde fingre, så ens reflekser, de er bare ikke lige... Og jeg kan godt lide som en ret dårlig undskyldning, men jeg har det sådan, altså det er hver vinter. Også om efteråret, er det bare ikke så slemt, det er mest om vinteren. Jeg er ikke stor fan af det. Det er lidt irriterende. Ja, der kunne jeg sikkert teste, fordi han havde jo mindre end det liv, han skulle have. Det skal vi passe på med det der. Det er pisse farligt. En der er stadig... Den ene er bedre penge end... Der er sådan nogenlunde for dig. Noget. Ham der fik mig til at bruge alle matchene. Måske kan jeg være her og være usynlig. Skal det ikke se mig? Ah, hun sker der. Hvorfor prøver jeg at bygge igen? Jeg har lige fundet ud af, jeg har ingen mats. Hey, lad mig prøve at bygge. Og jeg har ingen jern. Nej, det er han ikke. Okay, så er han nu... Oh my god. Hvorfor er der stadig sno i flopper, hvis der ikke er... ikke er vinter mere? Det er jo... Det er vinter, men det er jo ikke jul mere, det er mere. Ej, vi er nødt til at komme med til det nye. De spiller vi meget gerne have, at jeg tager en tag med, kan jeg fornemme. Men nej. Glem det. Der er så mange AI's i dag. Er det sådan nogle melidenheds AI's, fordi jeg ikke har vundet, eller hvad? Det er sgu da en mere, det der, ikke? Eller hvad? Jo, det tror jeg. Jo, det er det.
Ja, okay. Så lige, hvad laver han? Hvad laver jeg? Det er et spændende game, det her, synes jeg. AIs og nogen som... Hvor det ikke er AIs, men som spiller som AIs, og som... Så er der mig. Jeg er sådan et sted midt imellem, tror jeg. Åh nej, men du laver en fik lidt kill fra 90 meter. Åh, rip. Det var lidt for mange. Okay, nu mig. Glem det. Det er faktisk lidt waste. Nå, sådan er det jo. Der er en lame. Det er min lame. Kæft en rotation. Prøv at se. Perfekt. Men kæft en edit også. Der. Jeg ved godt, du gerne vil med mig. Jeg ved godt, vi ligner lidt hinanden. Men sidst kan jeg hyde en af jer, ikke? Det er så ikke dig, men du er en anden en. Hold kæft, han var irriterende. Jamen, du kan glemme det. Sådan har jeg snipet mig der, det havde ikke været fedt. What? 100 damage med en shotgun? What? Det kom til at gå under det der. Hvor er den sidste, så han? Der er noget af det der. Det var ikke den, der skulle kastes. Hvad laver han? Altså, vi tager det der med. Var det sådan en vanvittig episk kill? Nej. Det var det sgu ikke. Men altså... Jeg synes, at det er fortjent. Det synes jeg da. Eller... Ej, jeg havde håbet på en lidt bedre sådan slutfighter. Ikke sådan noget med, hvor den ene står og bygger en væg, når jeg skyder ham op fra. Og ikke lige... Ja. Jeg tænkte simpelthen, det var det for den her lille video. Vi prøvede lidt for updaten. Ikke så meget af de der... jo, faktisk lidt alligevel, de der duelies der. De virker spændende. Det gør de faktisk. Meget spændende. Så dem ser jeg frem til at lege lidt med igen på et andet tidspunkt. Og få nogle flere kills med dem. De virker voldsomt, at de skader 70 i hovedet. Og de har 18 skud, men de bruger selvfølgelig 2 skud ad gangen, tror jeg. Så det er 9 skud i princippet. Men mindre kan man... Hvis man skyder én gang, så skyder den 2 skud. Skader det så 140, som rammer væk 2. I don't know. Det må vi finde ud af en anden gang. Nå, men tak fordi I ser med på den video. Hvis du kunne lide den, så vil du meget gerne like, abonner på kanalen, så kan vi... Så kan vi så pris på. Jeg snakker for hurtigt. Jeg har lige fået kaffe, måske det kunne være derfor. Ja. Hej.